det kan godt være lidt. De har sendt efter ham, hvem kan han fange? Hvem kan han kigge? For der kommer en ind, når der rører to ud. Men den er ganske hele magasinet brug. For han ved, hvis de først er tilbage, så er den helt gal. Så han prøver at få dem alle udryddet. Han ved, det kun er blod ind, når det er blod ud. De har sendt efter ham, så han sender også skud. Dagen er lang, for der er en krig derude. De farveler. Han ved, det kun er blod ind, når det er blod ud. De har sendt efter ham, så han sender også skud. Dagen er lang, for der er en krig derude. De farveler. De farveler. El Patron del Mal. De favela, el Patron del Mal. De favela, el Patron del Mal. De favela, de favela. Historien om en ung, der bare vil klare det fint. Med hovedet ned i bogen, til han tømte det magasin. Alle hans venner, de fortæller ham, at der er startet krig. Og samlet ned i gården, er de klar med pakket bil. Han ved, det kun er blod ind, når det er blod ud. De har sendt efter ham, så han sender også skud. Dagen er lang, for der er en krig derude. De farveler. Han ved, det kun er blod ind, når det er blod ud. De har sendt efter ham, så han sender også skud. Dagen er lang, for der er en krig derude. De farveler. De farveler. El Patron del Mal. De farveler. El Patron del Mal. De farveler. El Patron del Mal. De farveler. De farveler. Når krigen først er gået i gang, og der er en som er ramt, så er det meste helt for sent. For når krigen først er gået i gang, og der er en som er ramt, så er det meste helt for sent. De farveler.